trips, cause I never tripped on what they said. If you speaking from your heart and they say you're gonna aim for your head. Og hvad så YouTube? Og velkommen til min kanal. I dag spiller vi noget friheden inde på Freakyville. Og jeg har fået en quest om, at jeg skal tage til farmen, så jeg er på vej til farmen. Se her. Du kan høste korn, der er fuldt udvokset. Okay, så den skulle der. Nå. Du kan selv plante korn, selv din seed. Nå, okay, man. Okay. Jeg kan da bare gå. Der er håbløst. Okay, så jeg har fået noget korn. Så har nogle seeds. Så skal jeg vel bare farmeren. Quest klaret. Du skal tage... Nå, det er noget, jeg kan læse. Du skal tage til metroen, til banken og snakke med Benny Bankman. Okay, der. Ja. Der var en derude. Benny Bankman. Okay, quest klaret. Du skal nu tage til... Du skal nu finde stenbrødet og snakke med Mogens Minemand. Du kan skrive koordinater for at se, hvor stenbrødet mine er. Okay. Skal vi se her. Stenbrødet. Okay, så den ligger der. Okay. Vi se, hvor jeg er. Okay, så den ligger en... Jeg er ikke god til koordinater. Please bare. Jeg har ikke gået den forkerte vej. Og så det lyder som om vi er ved at være der. Jeg gik lige den forkerte vej, på grund af at jeg er en tosse. Sådan der. Den der vej. Nu håber jeg på, at det er den rigtige vej. Igen. Det var det vist. Okay. Så nu er vi hernede. Så gætter på, at vi kan tjene penge på mine hernede. Mikkel Minemand. Quest. Gå ned i minen, og 5 iron og 10 coal. Okay, og jeg gætter på, at det er det mine. Jeg ved ikke, hvorfor jeg konstant æder noget. Okay. Så 5 iron og 10 coal. Der var et stykke iron i hvert fald. Undskyld, det er lidt mørkt. Så jeg skal lige se her. Video settings. Right. Okay. Vi ses lige, når jeg har fundet det hele. Okay, så jeg har fundet 5 stykker iron og 10 stykker coal. Var det ikke det, han sagde? Jo, det var det. Og så skal jeg bare op igen her og give ham mit iron. Og nu sidder jeg fast. Sådan der. Den der. The wall will complete this quest. You can repeat it. Og så kan... Wait. Mini-quest 2. Kigge skraldespanden rundt omkring i byen og finde mig 10 tomme flasker. Okay. Så skal vi vel op i byen. Er det skraldespanden? Hvad er skraldespanden? Ingen flaske her, kig. Okay. Du skal bare klikke på den, og så får du dem. Der var en til.
God server, siger jeg bare. Og der var en til. Der var en til. Det ligner sådan... Lige her med det der hus der, jeg ved ikke om det er hus. Okay, der er en skraldespand der, yay! 5. Og... Okay, jeg troede det var en skraldespand. 6... 7... Der er lige noget break. Sådan der. Og... Er det skraldespand? Ja. Løfter jeg forbi nogen hernede? Det tror jeg gjorde. Er der ikke skraldespand her? De plejer at være fuldt. Skraldespand, nogle af stadig i byen. Hvor man kun skraldespand dernede. Og så må jeg gå ned igen. Okay, you don't have... Har ikke lov til at gå derind. Nu skal jeg vel ned igen. Den er brød. Kan jeg vel... Okay, jeg kan bare klikke igen. Ingen flaske af den her. Ej, ikke løbe den. Ingen flaske af den her. Der var en. Der var en. Okay, godt nok. Så skal jeg ned til Mikkel Minermand igen. Og give ham de 10 flasker. Og jeg har 200 kroner på mig lige nu. Au, det går ondt. Og... sådan der. Og i Mining Quest 3 mål. Du skal mine følgende 100 cobblestone blocks. Du skal mines ved motorvejstunnelen. Find den nær lufthavnsmetroen. Okay. Okay, jeg skriver lige /koordinater. Okay, jeg skal finde motorvejsminen. Motorvejsminen. Okay. X 320 minus 115. Godt. Og jeg kommer tilbage, når jeg løser questen, okay? Det styrer det sammen med et minut, ikke? Ja. Og lad mig lige hurtigt med mig nu. Quest... Oh my god. Okay, den er klar. Okay. Så tak fordi I gad så med. Jeg har fået minet de 100 blocks her. Der er lidt over 100 blocks der, men never mind. Så ja, vi ses i næste episode af Friheden. Hej hej.